Velkommen til Fredagsverden. Hallo, så er vi lige over kanalen, og vi skal nemlig i dag have fish and chips, og gør det nu lidt let for jer selv. Se, vi har her noget hellefisk, og jeg gør altid det, at jeg skærer den i små stykker til det her, og så ikke noget med at panere det, men bare lige ryste med lidt mel og salt og peber her nede i en frysepose. Så er de lige klar til at lægge på. Se, det er jo der, hvor The Beatles jo faktisk ikke blev opdaget, for det var i Hamburg, hvor de rigtig slog an, men i England. Det var jo der, hvor de var født, og der, hvor deres popularitet jo egentlig blev lagt. Jeg elsker at danse herhjemme, og det skal I også gøre derhjemme i stuen. Det er jo faktisk kun jeg selv, der sætter en begrænsning. Man sætter kun sin egen begrænsning, og helt ærligt, hvorfor gør det? Der er jo ikke nogen, der i virkeligheden ved, hvordan man har det. Det er jo kun dig selv, der føler, at det er lidt pinligt, og det er lidt flot egentlig måske at gå rundt og skabe sig eller danse. Det er da lige meget. Det er jo kun dig selv, der ved, at det måske er lidt pinligt. De andre synes måske, det er meget frisk, at du gør det. Under alle omstændigheder, så skal du bare stå dig løs, når du har lyst. Sæt noget musik på og mor dig lidt. Nu har jeg puttet dem her på. De skal så steges gyldenbrune. Og så skal vi have det serveret. Hvor fisken syder og steger. Ja, så skal vi bare have de her små darlings op på tallerkenen. Og de er jo blevet flotte og gyldenbrune. Der kan man se, at det er faktisk slet ikke nødvendigt at panere. Det er sådan den mere lidt light udgave, det her. Og så har jeg været ude i grillen og startet dig også nyt lidt i dag. Og købt nogle pomfritter, der allerede var forberedt. Så skal vi have noget, ja, det burde være tatarsauce, men det havde ikke i forretningen. Så jeg købte noget pomfritter med urter. Det smager lige så godt til. Så, mine damer og herrer, så er der serveret.